Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Og sådan der ser jeg ud. Det er det der med, at man skal lige huske at filme med ansigtet mod lyset. Jeg står og på vej ud af døren sammen med min datter. Jeg snakker med en kammerat her den anden dag. Og hvad snakker jeg med ham om? Jo, nu skal du høre. Jeg snakker med ham omkring, at han havde et fedt profilbillede inde på sin Facebook. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig, han har sådan noget råt kørende over sig. Jeg kunne godt tænke mig at tage nogle billeder, så inden vi fik set os om, så sad vi faktisk og snakkede om, at han skulle snart ud af dyrken Iron Man. Og der kunne jeg faktisk godt tænke sig nogle billeder i aktion. Så det er faktisk det, jeg skal op og tage billeder af. Mens han er i gang, mens han er i løb, mens han er i funktion, så skal jeg prøve at se, om jeg kan fange ham og lave nogle billeder af det. Så det er faktisk det, jeg er på vej op for at gøre. Koster ham gratis. Han er sådan, men igen, husk nu altid, øvelse gør bare mester, ikke også? Jo mere øvelse jeg kan få, jo bedre er det. Så når jeg ser en mulighed, så tager man den. Yes. Jeg er på vej ud af døren, som nok kan høre, min datter, hun er i baggrunden. Så hun spørger mig lige om noget. Hvad siger barnen? Det var en god idé, hvis du kan det. Jeg er den der smule. Jeg kører til Ollern. Jeg vil gerne lov at sige noget først, inden vi smutter sådan helt her. Det er, jeg har en datter, og hun er ikke kendt for at være den hurtige, men i dag der er hun nede, men hun er sådan temmelig langt foran, så hun skal ellers ro, synes jeg. Det får hun lidt. Du er en god pige. Sådan. Låser. Kør hjem foran. Kør nu. Okay. Hey, vi er landet i Aalborg. Der var ikke noget motorvejshalløj eller noget som helst i jer. Skal vi vide, om man kan gå den vej der? Måske godt, vi kan. Så, undskyld sprog, vi prøver lige det her. Der er sådan en kolonihave, og så tror jeg måske, vi kan gå lige igennem. Det kunne være rigtig fedt, hvis det kunne lade sig gøre. Hvis ikke, så er der en ekstra vej rundt om, men det må vi se på. Som sagt, lige landet i Aarhus. Nej, lige landet i Aarhus. Lige landet i Aalborg. Og jeg er, ja, 9.22. 9.30, der lyder starten. Så jeg tror ikke, desværre ikke, jeg når det. Nick, desværre, når du ser det her, så beklager jeg mange gange. Man kan ikke altid... Man har sådan en der med på slæb, så ligesom om, at tiden den bare fiser fra en på ligegyldig, umulig skidt. Men alligevel så var hun hurtigere end mig ude i bilen, og alligevel så var hun... Men i bund og grund, så bare blevet brugt alt for meget tid på ligegyldig pjat og ingenting. Så derfor så er jeg, hvor jeg er. Men jeg skal nok... Jeg ved, du løber to runder. Eller, jeg ved ikke, han løber to runder, og jeg kom til at tænke på her i går. Han havde jo ikke bare Nick for ingenting, han havde jo Nick-Nick-Pjævn. Fordi han er mega hurtig, så viste han også lige, at han var udrejst på cykel. Det er en Ironman, han skal op til. Så det vil sige, at han skal løbe, han skal cykle, og han skal swimme. Så jeg skal lige se, om jeg kan fange nogle billeder af det. Og jeg er lidt spændt på at se, fordi solen den står bare lige ned fra en sky. Okay. Det er da så ikke en skyfri himmel, men det er tæt på. Der er bare blot herovre fuldstændig, hvor solen den er. Man brænder alle de skyer af, der overhovedet var. Jeg satte sig godt nok på, at vi kom herned. Jeg kan se et rødt bånd, så det tyder godt. Vi har fundet en smutvej. Fej! Det liker vi lige inde på facen. Ja, okay. Så skal min datter filme. Værsgo, datter, film for os, Ivan. Vi har været her et vi tager lige venner os. Vi går lige over skyet. Vi har været her et stykke tid, og vi har taget nogle billeder. Vi har faktisk været her i et pænt lang tid. Og vi har så sendt min kammerat ud på hans løberute. Jeg så ham komme ud af svømmeren. Jeg så ham tage cyklen rundt. Og nu har jeg så afskedet ham ud på hans løberute. Vi vender næsen hjemover. For nu har vi været her i lang tid, og det eneste vi egentlig laver, det er bare at vente på, at han kommer rundt. Jeg har ikke 6 mennesker, jeg kender her, så altså der er kun én. Så vi er dem, der dingler hjem over. Over at finde bilen, og så kører vi. Kom så. Der er altså meget ventetid i et sportsevent, hvis det er, at man kommer som fotograf. Og man ikke kender nogen som helst, udover én. Og man skal vente på, at han kommer op af vandet.
Han kommer jo tilbage fra cykling. Han kommer tilbage fra løb. Det kan ikke betale sig, hvis du ikke kender mere end en. Eller du i det hele taget er der for et blads skyld, eller sådan eller andet stil. Ja. Yeah. Det er det eneste, jeg kan sige til det. Kend nogle flere, hvis du endelig... Jeg kunne høre, der var nogen, de kendte en masse dernede, så det ville være tosset godt, hvis de har været fotografinteresseret. Vi kører hjem af. Bananer er gode. Husk det. Bananer er gode. Bananer er gode. Jeg ved ikke, hvad der gælder med det barn. Jeg tror, det går i stykker i en tidlig alder. Vi er kommet hjem. Vi er faktisk lige landet i garage. Nu skal jeg lige have min kasket på, fordi jeg vil have hænderne fulde. Så kommer jeg lige til at lave en lille svinggærning. Vi har stået deroppe i et par timer og lavet ingenting, så man bliver lidt sulten. Så det er i hvert fald ikke den gyldne måde, der hænger der på min arm. Og så har jeg sådan en ondelig barn herude bagved, der er gerne mega træls i øjeblikket. Hun er mega træls i øjeblikket. Hvem lærer det? Jeg håber, den kommer i klemme, så den falder af. Og så husker mine løgler, de hænger der. Nå. Oh my god! Ja, så lader hende misbruge min tid på ingenting. Oh my god, jeg er bare så mærkelig. Oh my god, look at that dude. Du skal sgu ikke røre den. Ja, det er jo en albu lige din face. Så gør vi sådan lidt børne- og dyremishandling på en og samme gang. Dyremishandler mit barn. Nej, er der noget forkert i det? Nej, ikke så længe det er dyremishandling af et barn. Og nu kan jeg så se, at der har haft alle tiders mulighed for indbrud i dag. Det var da lige godt træls. Hvad har du glemt derude, Stumpe? Lige derude. Hvad har du glemt derude? Og luk den vindue der, mand, din mand. Op den, hvor smager den barn, mand. Smager den, mand. Det var dig, der var sidst i bad. Ja, men du var sidst ude at børste tænder. Det har slet ikke, jeg har slet ikke fået børste tænder, siger hun så. Ej, det er bare typisk børn, sådan noget der. Bare typisk børn. Jeg fangede et par enkelte billeder af min kammerat. Det var ikke noget fantastisk. Nej. Nej, så det var faktisk lidt en skuffelse. Så. Ja. Næste gang, sørg for, at I kender en delens masse, hvis I tager til sådan noget. Eller også så deltager I selv måske, og så render rundt med en selfie-stang. Ah, jeg er bare mega skægt, det her. Ja. Eller noget. Det kan også være, det var den skuffe. Anyway, anywho, anyhow. Mit navn er Brian. Det var den danske brumbasse. Hold den flyvende, min datter, hun er... Se! En splint. Folkens, jeg fik min splint ud! Lad være med at tage den på gulvet, så vi kan få den i foden igen, ikke også, din bøv? Woohoo! Hold den flyvende.